Er du sådan en, der er helt vild med fodbold, så kan det være, at du skal have fat i de her bøger. De er Leaks 5, og de handler om Simon og Mads, der gerne vil være super seje til at spille fodbold, så de træner over i parken. Men nogle gange går det altså lidt galt, og nogle gange er der nogen, der snyder. Men fodbold handler jo om at vinde og at tabe. Rigtig god læselyst.